Jeg vil snakke lidt om, hvad Copenhagen Suborbitals gør med radioer. For vi bruger lidt radioer rundt, og det må nok erkendes. Sådan lige overordnet omkring selve projektet. Formålet er at sende Peter Madsen, står der, få sendt ham op over 100 km grænsen og få ham pænt sikkert ned igen. Det, skal vi sige, det er det overordnede formål, vi har i hele projektet. Ned skal han nok komme, men kunsten er den der lille detalje med sikkert. Den gør den store forskel. Og den komplicerer ting med størrelsesorden 10 eller 20 eller mere. Der indgår jo så en hulens masse forskellige aktiviteter i at få ham sendt derop. Et er, at vi skal lave nogle motorer, der kan noget, og få dem til at virke og lade være med at eksplodere undervejs. Den næste motorafprøvning har vi lige begyndelsen af marts. Der prøver vi den næste version af den. Så folk kan ikke. Nej, tværtimod. Kom endelig ud og kig. Kom endelig. Vi vil gerne have publikum på. Men der indgår så også noget så eksotisk som at prøve at proppe ham ned i en selvkonstrueret rumdragt. Det er en gut i USA, som hygger sig med at lave rumdragter, og ham har vi fået hægtet på hele projektet. Det er jo også sådan lidt ud over det sædvanlige. Så skal der ellers bygges en hulens masse hardware. Hvad vi har over til venstre, det er den næste raket, vi skal have skudt afsted. Planen er til sommer. Den bliver, hvad bliver den? 11 meter høj, så vidt jeg husker, fuldt ud stakket. Den skal have den her kapsel på toppen. Men da vi ikke helt præcis ved, hvordan den kapsels aerodynamik er, så har vi lavet en tilsvarende model af den der, som skal afprøves ved en passende lejlighed. Der skyder vi den så 1.500 meter op i luften, og så ser vi, hvordan den kommer ned, om det nu virker ordentligt. En senere version, der kommer den så helt op i den der størrelse. Alle de store affyringer, vi laver, dem laver vi ude fra Østersøen på vores eget skib. Det er sådan en katamaran-platform, som er affyringsplatformen. Og det er fra en meget vellykket opsendelse af den raket, der hedder Heat 1X. Den første er de noget større. Den fløj ikke helt så lige, som vi gerne ville have haft det, men det er blevet bedre sidenhen. Godt. Radioteknik. De første raketter, de var i virkeligheden utrolig simple, hvad radioudstyr angår. Der var en modificeret RC-styring, eller specialkonstrueret RC-styring, der blev brugt til at sende kommandoer til raketten, og den kunne forstå 4 forskellige instrukser. Der var ikke andre beskeder, den kunne få. Så havde vi noget videodownlink fra selve raketten. Det bestod af nogle ganske almindelige PAL-kompositkameraer ind i en videomux, og så blev det kastet på sådan en kineser 1,2 GHz videotransmitter og samlet op på jorden. Meget simpelt. Det virker, men det var meget simpelt. Den største hage i det var telemetrisystemet. Og det blev lavet som 1200 bit AFSK-toner, lagt ind i lydkanalen på den der videolink. Det betød jo, at vi kunne ikke få særlig meget telemetri ned. Der var diverse udfald, fordi videolinken ikke er helt stabil. Altså, når man tager data og modellerer det om i AFSK, så har man frekvensmodelleret det én gang. Når man så lægger det over i et videosignal, så frekvensmodellerer man det en gang til. Og sådan en 1,2 GHz videotransmitter, det er yderligere en FM-modulator. Det er 3. gang, det bliver frekvensmodelleret. Det går altså hårdt ud over signalstøjforholdet. For at få det der til at virke, der var vi nødt til at sende med, jeg mener, det var 13 watt, for at få bare en tålelig downlink. Det er jo, skal vi sige, hvis vi kun kigger på telemetridelen, så er det jo håbløs overkill. Vi kan køre en halv watt på 3000 km afstand og få lige så meget telemetri ned igen fra en satellit. Men problemet er jo, at den der transmitter, den skulle også lige trække videosignalet. Og sådan et videosignal, det fylder jo i princippet 100 megabit. Så ja, det gør den. Den skal have lidt effekt at arbejde på. De kommende raketter, vi har, der har vi fundet ud af, at vi har så mange forskellige ting, at vi har været nødt til at lave en båndplan. Fordi vi råder faktisk med frekvenser fra
nærmest ingenting til 10 GHz. Og tag den nedefra. Vi har noget HF-radioværk til at køre skib til skibsnak, når vi er langt væk fra hinanden. Det har vi ikke haft brug for endnu, men det kommer nok næste år. Så bliver vi nødt til at gøre det. Så kører vi noget APRS for at kunne holde styr på, hvor er nogle af vores skibe. Og et par gummibådene regner jeg også med, at vi får udstyret med APRS-trackere, sådan at vi ved, hvor de er i forhold til hinanden. Det er ret vigtigt, at vi virkelig har styr på, at folk ikke er for tæt på affyringsplatformen, når vi skyder, at bådene holder sig der, hvor de nu skal. Noget andet er, at vi vil faktisk meget gerne vide, hvor bådene er, fordi vi ved, hvem der sidder i den, og hvilke kameraer og fotografiapparater de har med. Når vi ved det, og vi ved, hvad tid deres billede er taget, så kan vi gå tilbage i APS-loggen og finde ud af, hvor var de egentlig henne, da de tog billederne. Og så kan vi begynde at plotte det ind i en 3D-model af, hvordan har det hele set ud. Selvfølgelig, når vi er på havet, så har vi alt mulig marinetrafik kørende. Diverse VHF-kanaler, og kanal 16 skal man jo lytte på. Og vi har også et par AIS-transpondere på nogle af skibene, så vi ved, hvor de gemmer sig henne. Det fylder, så har vi brugt en god del af VHF-båndet. Vi regner med at køre kommandooplink til de næste par raketter. Det gør vi nok stadigvæk i 70 cm båndet. Det bliver en lidt mere fancy styring end en 4-bit RC-styring. Vi skal kunne sende et større udvalg af kommandoer, og vi lægger heartbeat-funktioner ind i det, sådan at vi kan se, at raketten modtager kommandoen og kvitterer for den og sender det retur til kontrolsystemet, så vi kan se, at der er hul igennem hele tiden. Så bare for at provokere os selv, så har vi en reserve internetforbindelse kørende på 450 MHz. Vi er jo lidt langt væk fra land, skyder gerne sådan små 30 km ude i Østersøen. Så for at få internet derude, der er der 2 muligheder. Den kommercielle mulighed, der er 3 muligheder. Den kommercielle mulighed, det ene er at gøre det der for eksempel med nogle af dem, som har gør det på nogle af de gamle NMT-kanaler. Den anden er at gøre det over satellit. Det er dyrt og besværligt, og det gider vi. Den tredje mulighed, det er, at vi gør det selv. Den ligger oppe i den anden ende af spektret. Hvis vi kravler lidt videre op af frekvenslisten, så jeg ved ikke, om vi gør det endnu, men vi har snakket om at have nogle ISM 900 MHz pingere parkeret på noget af det, vi kaster i vandet. Sådan diverse nedfald fra raketten, så de er nemmere at finde igen i havet. Når man står på broen af et stort skib, hvor man kan kigge ned på vandet, så er det nemt nok at se ting, der ligger der. Men når man står vitterligt med fødderne under vandoverfladen i en gummibåd, og skal prøve at finde en eller anden ting, der ligger i vandoverfladen, og sådan skulper rundt et godt stykke væk, så er det ikke særlig nemt. Så derfor så kan det godt være, at vi skal have sådan et par bibere på til, og sådan en lille pejleantenne. Der var du! Det betyder vis. Så for at kunne komme i forbindelse med ting, så kører vi selvfølgelig også GSM-telefoner, så der ryger lige noget 900 MHz ind over det. Så kommer vi op i det lidt mere spændende område. Den næste raket vil have videodownlink parkeret i 1,2 GHz-blokken. Der er heldigvis et par store digital TV-allokeringer, som vi kan nappe og bruge til det. Det er et ganske praktisk sted, fordi vi planlægger, at videotransmissionen fra raketten vil køre DVB-S2-enkodet format, og 1,2 GHz, ja, det er tilfældigvis mellemfrekvensbåndområdet for en satellit-TV-modtager, så det kan modtages direkte. Det er i alle fald håbet. Vi har ikke afprøvet det endnu, men det er meningen, det skal kunne fungere den måde. Så har vi en satellittelefon, som ligger der i Inmarsat-blokken. GPS'er har vi selvfølgelig brug for. Jeg vil sige, det er ikke alle de her frekvenser, vi nødvendigvis sender på, men nogle af dem lytter vi på, så vi skal også, altså det er derfor, jeg har lavet båndplanen, det er for at have lidt styr på, at vi ikke forstyrrer os selv for meget heller. Så 1,5 GHz på GPS-modtagerne. Selve telemetrisystemet lå her sidste gang, og kommer også til det på de fremtidige par flyvninger til at ligge på 2,4 GHz. Det er ikke fordi, det fylder så meget i båndbredde, men det er så dejligt nemt at få nogle gode komponenter på 2,4 GHz, som gør det nemt at bygge.
Så det er dejligt simpelt, og antennerne er dejligt små. Det er også en rar ting. Den næste ting, vi skal være sådan lidt opmærksom på, det er S-båndsradar. Vi er på havet, vi har vores egne skibe, vi har hjemmeværende skibe. En gang imellem dukker der også nogle af militærets skibe op til vores opsendelser. Og de kan køre både med S-båndsradar og X-båndsradar og højere op. Så vi skal vide, de er der, og vi skal holde os lidt væk fra de frekvenser. Så er vi helt oppe i toppen af 5,7 GHz-blokken. Der ligger vi og kører videostreaming. Det er oppe i 5 GHz Wi-Fi-segmentet. Og det er Wi-Fi-komponenter, vi benytter til det. Så der skal vi helst ikke have for meget støj fra andre ting, for at kunne komme langt. Og den sidste støjkilde, vi sådan umiddelbart har lokalt, det er X-båndsradarer på skibene. Og dem har vi selv nogle stykker af, så de er der, de støjer. Første gang vi lavede videotransmission fra Østersøen, der viste det sig faktisk, at vores 5,7 GHz Wi-Fi-link, den lavede en gang imellem visse udfald på X-båndsradaren på Hjortø, på Marinehjemmeværnets skib. Det var de ikke helt glade for. Jeg vil sige, det blev bedre, da jeg pakkede Wi-Fi-nåden ind i sølvpapir. Det hjalp faktisk. Så det har været et eller andet, der er lækket ud af kassen. Men forstyrrelser kan komme de mærkværdigste steder fra, når man har så mange frekvenser i luften på én gang. Ja, videostreaming. Vi har jo efterhånden fået rigget et større system sammen til at kunne streame levende ude fra Østersøen. Og der er jeg blev rodet ind i det, fordi der blev skrevet ud på Ingeniøren i en blog på et tidspunkt. Var der ikke nogen, der vidste, hvordan man gjorde det? Og det var jo svært. Så kom jeg ved et uheld til et åbent husarrangement til at sige til en, det kan sgu da ikke være så svært at lave. Haps! Så sad jeg ellers fast. Ja, så er jeg hængt fast lige siden. Det kan hurtigt gå galt. Det vi gør, er... skal vi se, hvor skal vi starte? Vi har vores affyringsplatform, Sputnik. Der har vi altid monteret et par kameraer på. Jeg vil sige, der er gerne monteret 10 kameraer på den rundt omkring, men det er kun 1 eller 2 af dem, som vi kan streame fra levende. Men der har vi nogle kameraer, dem kobler vi på et netværk og skyder det med en 5 GHz Wi-Fi-link ind til Vostok, som er vores kommandoskib, som ligger en 2-3 kilometer væk fra affyringsplatformen, når vi fyrer. Når du så kommer derind, der kører vi, på selve Vostok har vi så også yderligere en håndfuld kameraer, og vi har diverse lydkilder. Det lander sig alt sammen i en stor computer, som ligger på båden, som mixer alle de her kamerasignaler sammen, og ender med at sende et kamerabillede, eller en kamerakanal, tilbage til Nexø. Det gør vi igen på 5 GHz Wi-Fi. Har været så fornuftigt at lægge den der i den ene ende af 5 GHz-blokken, og lægge den anden i den anden ende. De ligger så langt fra hinanden, jeg kan. Men det elegante er, at vi faktisk kan bruge kommercielle, billige Wi-Fi-komponenter til at skyde 35 km. Det kræver selvfølgelig, det er ikke bare et lille accesspunkt, man stiller på bordet derhjemme. I Nexø-enden, der kører vi med en 60 cm parabol på en rotor, så den altid peger pænt ud mod skibet. Og skibet er udstyret med en lille sektorantenne, som peger ind mod land, og er styret af skibets GPS-kompas, så den altid peger den rigtige retning. Hvis altså ikke jeg laver regnefejl i softwaren. Det er sket. Men når de ellers peger pænt mod hinanden, så har vi faktisk noget, der ligner en 50-60 megabit internet 35 km ude til havet. Det er godt. Det kan vi streame en masse video på. Det største problem er som regel, at forbindelsen fra vores relæstation i Nexø og ud på internettet, den er som regel dårligere. Den allerførste gang, vi gjorde det, der var forbindelsen til internettet, det var en 3G-dongle. Det var det bedste internet, vi kunne skaffe. Vel at mærket i Nexø, op på toppen af en silo på en gård lidt nord for Nexø. Fordi jorden er jo krum.
Og for at klare det der på 35 km afstand, når det ene skibs antenne kun er lige godt 10 meter over havet, betyder det faktisk, at den anden antenne den skal være lidt mere end 60 meter over havet, den på land. Men det er så heldigt, at det er der en gård lidt nord for Nexø. Den ligger i kode 62, tror jeg nok, og han har en 20 meter høj silo stående ude i baghaven, og oppe på toppen af den, der har vi god udsigt. Så der kan vi lave en god link, og vi kan komme på internettet. Her, sidste gang vi gjorde det i sommers, der brugte vi ikke den der 4G-dongle. Der havde vi fået en aftale med TDC nede i Nexø på en høj gittermast, de har dernede. Der kunne vi sætte endnu et wifi-link. Så der kørte vi ned fra Nexø, 5 GHz wifi op til gården, 5 GHz wifi ud til skibet, 5 GHz wifi videre ud til Sputnik. Det er et stort netværk, men det kan lade sig gøre. Og vi kan streame video igennem det. Til sommerens affyring, der får vi så nogle ekstra videokilder ind. Vi får nemlig en masse video ned fra selve raketten. Jeg kommer ind i detaljerne på, hvordan det egentlig fungerer lidt senere i fortællingen. Skal lige se, når vi har fået videosignalet op på internettet, så lander vi det på en maskine i København. Der laver vi slutmix af det, så vi mixer det i 2 trin. Så det første mixertrin her, det er i bund og grund for at spare båndbredde. For vi ved, at den her del af forbindelsen, den er lidt båndbreddebegrænset. Så for at spare båndbredde, så mixer vi det første gang ude på båden og får det pakket sammen i et videokanal. Den sender vi så i land, og så lægger vi så speak og slides og andre lokale ting, optagelser og lignende, vi har på lager. Det lægger vi så på livestreamen fra maskinen i København. Og dem, der sidder og mixer det og laver speak, sidder også i København. Så dem behøver vi ikke at have med ude på båden. Vi har ikke plads til så mange mennesker på den lille båd. Ja. Undskyld, hvad? Så må jeg stoppe nogle af dem i raketten. Ja, det gør vi jo senere hen. Vi er ikke helt nået til det sted, at vi kan prøve Peter i raketten. Men det skal nok komme. Ja, og vi. Dette er en tysk redningskrydser. Det er ganske korrekt. Det er et dejligt skib. Og det er det, vi bruger som kommandoskib. Og helt oppe i toppen der sidder der en lille dome. Den indeholder den antenne, der peger ind mod Nexø. Jeg har desværre ikke billeder af indmaden af den. Det kunne jeg ikke nå at få fremskaffet. Men det er en lille sektorantenne, som sidder på en motorstyring. Altså, domen der er en prototype radar, som jeg faldt over, som jeg skrællede for indmad, og har stort set kun brugt lejerne og mekanikken i den. Men den peger så pænt og nydeligt ind mod Nexø. Her omme på slæbebuen, der kan man lige ane, der sidder en hvid firkantet klods. Det er en 20 dB patchantenne, som også sidder på en lille rotor. Den peger ud mod affyringsplatformen Sputnik, så den laver linken ud til Sputnik. Og de 2 antenner er forsøgt anbragt så langt væk fra hinanden, som jeg overhovedet kan på den båd, hvis det stadig skal fungere. Når vi har i gang i selve kampagnen, så har vi et tracking-tårn stående her på forskibet. Det er ikke monteret her. Det bliver først monteret 24 timer senere, end det her billede er taget. Det tracking-tårn bruger vi til at tage telemetri og video ned fra raketten og sende kommandoer op til den. Der står en mand med hånden på antennetårnet og prøver at følge med og kompensere for bølgernes skvulp og alt muligt andet. Ja, selvfølgelig. De 2 der kører de samme polarisation på vindmøde, der kører vandret eller loddet, eller er det 2 modsatte? Det hjælper ikke så meget, fordi de kører begge to. Nå, okay. De kører MIMO. Og de er skummenionetter. Ja, det kunne man, og det ville vi sandelig have gjort, hvis ikke det lige var, at vi kører dobbeltpolaritet på begge links. Okay. Selve telemetrisystemet er strikket sammen af en hel masse delkomponenter. Oppe i selve raketten har vi den her del. Raketten, det her det er så fra den raket, vi fyrede af i sommers. Den har 2 primære computere, en abortbox og en navigationsboks. Og de producerer lidt telemetri.
Abortboksen producerer telemetri, som fortæller, hvor jeg er henne. Den har blandt andet en GPS-modtager. Vi ved udmærket godt, at GPS-modtagerne giver problemer, når vi begynder at flyve højt og hurtigt, og vi forsøger at komme fri af de besnærende grænser, men det er ikke altid helt det lykkes. Men vi har dem med alligevel. Navigationscomputeren er den, som faktisk styrer selve raketten. Den har styr på nogle stråleror nede i raketmotoren, så den kan holde raketten lodret. Og det virker ganske fortræffeligt. Men de producerer ret meget data. Jeg vil sige, AAU-boksen deroppe, den producerer noget i retning af 8 kilobit i sekundet. Så det er ikke så meget, at det gør noget. Men dog stadigvæk meget mere end 1200 bit i sekundet, som det gamle system kørte med. GNC-boksen, navigationssystemet, han ville gerne have ret detaljeret log for, hvad hans navigationssoftware egentlig gjorde, mens den regulerede. Hvis nu raketten gik tabt, så han mistede alt det, han havde gemt på flashkortet i den. Nu gik raketten faktisk tabt, så han har ikke andet data, end det vi fik ned på linken. Så han producerer omkring 364 kilobit i sekundet, som skal høvles ned. Det lander så i en lille boks, hvor jeg tager alle de her data, pakker det pænt ind i pakker, kaster en masse fejlkorrektion hen over det, og ender med at sende det ned. Det bliver sendt ned på 2 separate antenner på hver sin frekvens. Det er simpelthen for at undgå ubehagelige nulpunkter i antennekarakteristikken. Raketten vender jo ikke altid lige optimalt med sine antenner i forhold til jordstationen. Jeg har et par billeder af det lidt senere. Nede på kommandoskibet, der har vi så alt det her stående. Og vi kører den med en antenne i vertikal og en, der kørte horisontal, ind i hver sin modtager. Nu endte det med, at vi kun havde behov for at køre med den ene modtager. Den var faktisk god nok. Vi behøvede ikke at lytte på den anden polaritet, men vi havde det med, og vi optog det, hvis det nu skulle vise, der var for mange udfald i den anden kanal. Den her modtager, vi kan lige tage senderen først. Som sagt, 2,4 GHz GFSK-moduleret data. Det er en kreds fra analog devices, som hvis nok er lavet til Zigbee-kommunikation, men den kan bruges til ganske meget andet, hvis man kilder den lidt under tæerne. Vi kørte den rent praktisk her i sommer. Der kørte vi ikke 2,4 GHz, der kørte vi 23,35. Det er langt uden for, hvad den er specificeret til, men den virkede fint. Så ja, fred være nu med det. Så der sidder en lille CPU, der behandler dataene, kaster det ind i modulatorkredsen, så går det igen en bufferforstærker og et 1 watts PA-trin. Og ved de linkberegninger, jeg har lavet på den konstruktion, siger, at det skal kunne køre på den anden side af 200 km væk. Vi har ikke prøvet mere end 14 km, og der virkede det stadigvæk ganske fortræffeligt. Jeg har en prototype og det færdige print til den endelige version. Jeg har ikke nogen af dem her tilbage. Jeg lavede 2, og de blev begge 2 monteret i raketten, og de ligger begge 2 på bunden af Østersøen. Men jeg har dem her, som I kan sende rundt. Og med første prototype. Ja, sådan ser signalet modtaget på 11 km afstand. Og det skal siges, det her det er 11 km over vand. Vi gjorde simpelthen det i en afprøvning, at vi tog toppen af raketten, hvor al elektronikken sad, og satte på affyringsplatformen. Og så blev den sejlet ud i nærheden af Middelgrundsfortet, og så tog vi det gode skib Vostok og stak op igennem Kattegat op til lige syd for Wien. Og jeg stod op på toppen med en antenne i hånden og prøvede at pejle. Og det virkede faktisk fint. Da vi nåede 14 km, der gik signalet fra at være nydeligt til at forsvinde. Der ramte vi jordens krumning. Hosa! Den er faktisk meget brutal, jordens krumning, når man rammer den. Så vi kan køre næsten helt ned og snitte vandoverfladen, men går vi under, godt, så forsvinder det. Det var meget tydeligt. Men 1200 MHz, ikke? 2,4.
2,4 watt. Okay. Nu kan man se, der er den ene sender, som ligger der, og den anden den har vi parkeret der en 2 MHz længere nede. Vores modtagesystem var så lavet sådan, at hvis nu lige nu modtager den på den her kanal, men hvis den kanal begyndte at køre for dårligt, så kunne jeg bare trykke på en knap, så hoppede den over på den anden. Det var egentlig ganske heldigt, fordi på et tidspunkt, inden vi gennemførte affyringen, der døde den ene sender faktisk. Den skulle genstartes. Jeg vil sige, den døde ikke. Den sendte, men den holdt op med at sende fornuftige data. Det var endnu mere forvirrende. Nå. Ud med strømmen, i med strømmen igen, så kører vi. Så vi har sådan lidt ekstra statistik. Vi kan lige se, hvor meget data, der kommer fra de to, der producerer data i telemetrien. Og den måler også lige sin batterispænding, nu den er i gang. Det er rart at vide, om batterierne er ved at være flade. Så kommer vi ind i den ene af telemetrimodtagerne. Det er den, vi kørte med reelt set. Starter med antennen. Det er en ganske almindelig tonna i den her længde, lineært polariseret. Fuldstændig normalt. Den bliver kastet ind igen en Kune frontend. Det er en bredbåndsforforstærker, vi bruger, så der sad også lige et filter foran den, så den ikke blev alt for hysterisk. Den afleverer det så ud på 1,5 GHz, som vi kan køre ind i en sofa-radiomodtager, som hedder en USRP. Det er et genialt produkt, det er bare for dyrt. Sådan en klods, den koster 8-9.000 kroner. Dejligt legetøj, den er lidt peberet. Men ud af den ender vi med at få en hel masse datasamples, som så bliver kørt ind i en software-radio. Det er noget, som Alex og mig har strikket sammen ved hjælp af det værktøjssæt, der hedder GNU Radio. Det bruger vi en del. Det har rigtig mange muligheder. Og så på bagenden af det sidder der en datadecoder, som kan skille de pakker ad, som telemetrisenderen har pakket det hele ind i. Lidt i parallel med datadecoderen, datadecoderen er sådan set den, der ligger her, eller det er ikke nogen radio-del. Der gør vi så også det, at vi måler lige signal-støjforholdet, og så ryger det ind i en tonegenerator, sådan at ham, der står og bemander pejleantennen, han har en hovedtelefon på med en pivetone, og når højere pivetonen er, nu mere signal har han. Det giver ham en direkte feedback på, hvor godt han peger med antennen. Og det viste sig at være ekstremt effektivt. Han havde meget nemt ved at tracke satellitten, eller ikke satellitten, raketten, også langt efter den var uden for synsvidde. Fordi den røg op igennem et skylag, og så var vi jo sådan set blinde. Men fordi han havde den tone i øret, så havde han fuldstændig styr på, hvad vej han skulle pege. Der var ingen slinger i valsen. Så det var en genial konstruktion. Det gør vi igen. Selve demodulatoren er sådan rimelig lige ud af landevejen. Et kanalfilter, en kvadraturdemodulator. Det er jo FSK-moduleret, så skal det igennem den. Lidt væk med DC-fejlene, ind igennem noget clock recovery, og så ned igennem en stum kode, der piller bitene fra hinanden og kontrollerer, de nu er rigtige. Og laver fejlkorrektion og alle de andre ting, der nu skal på. Det her, det er et billede fra, eller en stump optagelse fra selve flighten, hvor man kan se de to signaler fra de to sendere, og vi kan godt se, at der er en del fading på de to. Jeg vil sige, vi tabte nok nogle få pakker hister her, fordi vi kun kørte på den ene kanal. Den konstruktion, vi havde ikke CPU-kræfter nok til at dekode begge kanaler samtidig. Det kostede altså lidt for meget på computeren. Men havde vi gjort det, så ville man kunne se, at det kan godt være, at den her er dårlig på det her tidspunkt, men der er den anden rigtig god. Og da begge kanaler indeholder de samme data, så kan vi kombinere det. Og på den måde kan vi lappe alle hullerne og få endnu mere telemetri ned. Vi fik over 95% af alle datapakker ned. Så det var ikke noget alvorligt problem. Men det skulle gerne kunne gøres bedre næste gang. Jeg har også lige den der, som
en videoversion. Så kan man se, hvordan signalet hopper og danser. Lige nu står den på rampen. Den er ikke skudt afsted endnu. Det kommer om et øjeblik. Bam! Så begynder den at bevæge sig. Og så står han med antennen og prøver at hele tiden at holde den på maksimummet. Det kræver selvfølgelig lidt justering, men det virker faktisk. Så, ja, det hopper lidt. Og så, hvor langt er vi? Nu er den vist nok ved at nå toppen. Og så kan man se, afhængig af hvordan den roterer, så varierer de to kanaler. De to antenner sidder stridende ud på hver sin side af raketten. Så vi burde altid have en rimelig chance for at se en af dem. Den anden vil så være lag af raketten. Det er ret tydeligt her. Der var fading, som ligger og skifter fra den ene til den anden. Der er også to skibe, jo, der modtog. Det kan vi også, og vi har overvejet at ikke at gøre det med to skibe, men at gøre det fra båden, og så gøre det inden fra land samtidig. Ja, det har vi med i skal vi sige, kassen over muligheder. Vi har ikke alt udstyr til at gøre det endnu. Det kræver lidt mere grej, men det kommer nok. Der er jo faktisk en enorm fordel ved at gøre det fra land. Og det er, at man er meget, meget længere væk. Og det betyder, at raketten bevæger sig ikke så meget set fra antennens synspunkt. Fordi det her, det er taget, vil sige, de her meget hurtige vibrationer, der er i signalet nu, det er fordi raketten løber altså rundt i ring om sig selv. Den spinner som ind i pokker. Det er ikke antennemandens skyld. det er. Men altså, på trods af, at den roterede på den måde, havde vi data fra den helt frem til det øjeblik, den ramte vandoverfladen. Så forsvandt signalet. Mærkeligt. Og så gik vi i gang med zoner. Nej. Vi sejlede rundt med skibene for at se, om vi kunne finde ting, der lå i vandoverfladen. Selvom vi havde en vis fornemmelse af, at der nok ikke lå noget. Sådan som raketten er konstrueret, hvis den kom under 15 meter under vandoverfladen, så vil dens opdrift blive negativ. Plask. Næste stop 80 meters vanddybde. Der ligger den. Den ramte vandet med noget i retning af 45 meter i sekundet. På tværs. Ja. Det er en eller anden... Den er blevet rød på den ene side. Nej, den har ikke haft så meget fart på. Den kom jo kun ind, den har kun bevæget sig med sådan lige knap og nap Mach 1. Så meget fart havde den heller ikke. Det kunne have været værre. Det var den. Det er den animerede version af rakettens flugt. Det er placeringer og altså hvordan raketten vender og roerne står og lignende, er alle sammen baseret på telemetridata. Den zigzagger lidt på vejen op for at holde den lige kurs, men det gør den faktisk utrolig pænt. Den roterer en smule. Der var ikke lagt ind i styringen af den, at den skulle begrænse rullet. Fordi den raketkonstruktion der, den havde ikke kræfter nok til at lave rullebegrænsning. Det eneste, den har at styre med, er de 4 fender, der sidder inde i strålen. Og hvis de skal lave rullkompensation, de er så tæt på centerlinjen, at momentarmen er for lille. Så det bliver ikke rigtigt til noget. Så der var simpelthen det måtte bare indtræffe, som det nu kom. Når vi går i gang med de større raketter, der vil vi også meget gerne begrænse rullet. Alene af den grund, at når Peter han sidder oppe i toppen af raketten, så skal han ikke blive alt for rundtosset på vejen op. Nå, så kan vi se, nu er den i gang med nedturen, og der ligger den altså vandret i luften. Og der er visse mindre asymmetrier i den. Det er der altid i raketter, de kan ikke laves perfekt, men den begynder altså at køre hurtigere rundt. Og jeg er egentlig lidt imponeret af, at dataene faktisk overlevede det, men det gjorde de. Det er en simulation af jeres data brugt på spillet. Jo, ja. Det er modelleret efter... De er modelleret ja. på modellen.
Præcis. Så det er det, der sker. Ja, og den der simulering, den slutter før vi rammer vandoverfladen. Fordi der sker det, at på et tidspunkt så bliver rotationen så hurtig, at vores inertisensorer og rotationssensorer inde i guidance-systemet, de går i mætning. Og så ved man ikke, hvor man er henne længere. Så har man tabt sin orientering. Det indtræffer altså. Ja. Den næste raket, vi kaster op, den får sådan set det samme telemetrisystem, som vi fløj med i sommer på Sapphire. Bortset fra, at den får lige 2 ekstra sendere, fordi den næste raket kan dele sig selv. Den har jo en kapsel og en raketende, hvor vi har et telemetrisystem i raketten og et telemetrisystem i kapslen. Sådan at vi blandt andet kan finde ud af, hvor de lander. Fordi de har også hver sine GPS-modtagere og hver sine navigationssystemer. Det hele er dubleret i den. Det betyder så også, at vi propper 2 kameraer ind i kapslen, 2 kameraer på raketten. Vi har så sat det krav, at nu er composite video, den holder ikke længere. Vi skriver 2014, nu kan vi ikke blive ved. Så nu kører vi digital video. Det er mindst HD 720p format, 24 eller 30 billeder i sekundet. Selvfølgelig komprimeret forholdsvis hårdt, men dog alligevel sådan, at Claus stadigvæk kan bruge billederne i sin videofilm bagefter. Det kaster vi så ned i 2 styks 10 megabit downlinks, som bliver pakket ind i DVB-S2-formatet. Det ender med for hver af raketten og kapslen at blive en konstruktion sådan nogenlunde som det her, med kameraer, og hver kamera har sin egen videoencoder, går ind i en lille computer, der så folder det sammen i en MPEG-TS-strøm, og ender med at skyde det ud som DVB-S-format. En af de muligheder, vi kigger på for videokameraer, vi har 2 forskellige muligheder pt. Det er en Raspberry Pi med det lille add-on-kamera på. Det virker faktisk ganske fortræffeligt, og den har jo hardware-kompressor indbygget i CPU'en på Raspbi'en, så den kan levere H264-encoded data. Hvis ikke vi encoder det med H264, så fylder det alt for meget. Vi skal have pakket sådan en videostrøm ned i cirka 2,5 megabit. Det giver stadigvæk ganske fornuftig video, og så er der plads til fejlkorrektion og alt muligt andet ovenpå. Den anden kameramulighed, vi har, det er et Logitech webcam. C910 eller C920 kameraerne fra Logitech har også indbygget hardware-kompressor og kan levere Full HD kodet ned i H264 til en ganske fornuftig bitrate, og kameraet koster ikke mere end 800 kroner eller sådan noget, så det er faktisk ganske udmærket. Det bruger vi bruger allerede det kamera til nogle af de stationære kameraer i dag på bådene. Det virker bare. Ja, det er en grimmer slide. Jeg går ikke ind i alle detaljerne, men det er sådan set, sådan bygger man en DVB-S2-transmitter. Der er noget input op i det ene hjørne, og så bliver det foldet og pakket og bufferet og slicet, og der bliver lagt signalering på, og så muxer man det sammen og kører forward error correction på det, og ender med at modulere det, og så til sidst så lander det på en radioslink. Det der kan heldigvis alt sammen laves i software. Og endnu bedre, der er en gut i England, der har gjort det. Og så det kan vi bruge stort set, som det er, det han har lavet. Nogle små tilrettelser, men ikke noget alvorligt. Ja. Er det stadigvæk noget software, du kører på Raspberry, eller hvor du kører det henne? Det der rykker nok over på en anden computer, men det er stadigvæk sådan singleboard tingest. Hvad så med de 2 kamerastreams, du kører samtidig? Hvordan kommer de til at se ud på modtageren? Skal de splittes ad med noget specielt, eller er der bare 2 billeder? Eller hver halvbillede, eller hvordan? Nej, de vil se ud som 2 programmer i S2-multiplexet. Så det er sådan set 2 fuldstændig adskilte kanaler.
Og man kan vælge, om man vil se den ene eller den anden, eller hvis man har en dobbeltkanalsmodtager, begge to, hvad vi naturligvis selv vil gøre, sådan at streamingsystemet kan få begge i slutten, faktisk alle 4 kanaler. Der må vi så have 2 modtagere i parallel. Hvad sendeeffekt regner I med at køre med? Hvad effekt? 10 watt. 10 watt, okay. Det skulle være tilstrækkeligt til i alle tilfælde 100 km orbit, selv med ret dårlige antenner på sendersiden. Antennerne, vi sætter på raketten, er ikke optimeret for gain, fordi vi vil ikke have en retningskarakteristik på raketten, for vi ved ikke, hvad vej den peger. De skal helst bare sende isotropisk ud i alle retninger, eller så tæt på det, vi kan komme. Så antennerne ender stort set med at være kvartbølgestube og intet andet. Altså, hvor svært kan det være? De er små og effektive. Hvor bliver de anbragt på raketten fysisk? På selve raketten... Det snakker man jo aldrig om. Nej, jeg ikke lige. Der var der et billede. På selve raketten, der sidder der en ring helt oppe i toppen. Det er den øverste del af en af tankene. Så ovenover den, der sidder der en sektion, der er cirka så høj. Der sætter vi 8 antennestube. 2 til telemetrisenderen, 2 til kommandolinksmodtageren, 2 til GPS-modtagere, 1 til videotransmission, og den sidste, den er tom. Det er i hvert fald planen pt. På kapslen, som ligger her, der gør vi det, at vi sætter 4 af dem oppe i toppen i en ring, og 4 af dem nede i bunden på panelerne i en ring. Og præcis hvordan de skal parkeres, så de forstyrrer hinanden mindst muligt, det er vi ikke helt færdige med endnu. Der skal eksperimenteres. Fordi vi kommer meget nemt til at forstyrre os selv. Vi har sendere på 1,2 GHz og på 2,4 GHz. Midt ind imellem, der har vi en GPS-modtager, der gerne skulle overleve det der bombardement af signal, den får fra de 2 naboer. Så den skal nok have nogle gode filtre. Og så har vi så kommandomodtageren, men den ligger meget langt nede i frekvens i forhold til senderne, så den er nemmere at filtrere. Den skal filtreres, fordi ellers så går frontenden totalt i mætning. Men det er lidt mere overkommeligt, fordi der er et par oktaver. Der er lidt at give af. Hvad vejer alt det der elektronik? Er det et par kilo, vi snakker om, eller er I håndladet det? Det kan vi ikke helt. Vi ender nok med at have, det ved jeg ikke, med batterier og det hele til 15 kilo elektronik. Nej, det er sådan set ikke så galt. Det, der kommer til at veje, det er faktisk... for alle sendermodulerne, der skal vi sørge for at have ret god metalkontakt for at slippe af med overskudsvarmen. Så vi skal have fat i rammerne, eller vi skal have fat i strukturerne i raketten. Og det er faktisk noget af det, der kommer til at veje. På kapslen i sig selv er vægt det mindste problem, vi har i verden. Fordi den er skaleret ned til en tredjedel størrelse, den her raket og kapsel. Men for at den skal have de samme aerodynamiske profil og egenskaber som fuldstørrelsesmodellen, så skal vægten ikke skaleres ned helt på samme måde. Den skal ende med at veje 80 kilo. Så den ender nok med at skulle have 20 kilo ekstra metal lagt ind i sig et eller andet sted, bare for at komme op på vægten. Så det gør ikke noget. Vi har snakket om at lægge en kobberkloster inde som heatsink for videotransmitteren. Det er den, der producerer mest varme. Så det gør ikke så meget. Når vi kommer til næste generations raketter om 1,5 års tid, så er raketten så stor, at 10 kilo fra eller til, vi kan dårligt nok måle det, fordi raketten i sig selv kommer til at veje et par ton, og den vil have 3 ton brændstof ombord. Og det er en nedskaleret version af den, så 20-30 kilo elektronik fra eller til, det er ligegyldigt. Jeg skal sige, den raket, vi skyder til sommer, de servomotorer, vi har til at styre roerne inde i raketstrålen, det er altså motorer i den her størrelse. Det er en ordentlig moppe. Dem skal vi lige have 4 af. Det giver rask væk 20 kilo, tror jeg. Selve finnen, der går ind
i raketstrålen, eller jetstrålen fra motoren, den er skåret ud af en kobberklods. Der ligger også en 2-3 kilo i hver af dem. Så vægten er ikke, det er ikke så hysterisk. Sådan helt grundlæggende, raketterne, som vi bygger, er ikke optimeret helt ud i ekstremerne. Det kan man godt, men så sker der jo bare det kedelige, at prisen den begynder at gøre sådan der, og den stiger voldsomt. Ved at gå lidt på kompromis og sige, den behøver ikke at have helt så god en udnyttelse af brændstoffet, som NASA og ESA gør, så kan vi faktisk spare utrolig mange penge på materialer. Motoren er lavet af jern. Stort set ganske almindelig jern. Der er ikke noget specielt i den. Det er købt hos jernhandleren. Raketten er lavet af aluminium. Helt almindelig materiale. Der er ikke nogen eksotiske materialer i det. Skal vi presse de sidste 20-30% af brændstoføkonomien ud af systemet, så skal vi op og bruge gustne titaniumlegeringer, og det skal Stirwell-svejses, som vi overhovedet ikke har grej til. Og vi kan ikke lave det selv længere. Det her, det kan, fordi man ligger lidt længere ned af kurven, så kan det laves. Altså, det kan laves af en mand med en drejebænk og en valsemaskine og et svejsværk. Det bliver det. Ja, det sidste led i videotransmitteren, vi ved endnu ikke lige præcis, hvad det bliver, men det bliver nok enten et HAGAF-board, eller det bliver et DAT-TV Express-board. De kan sådan nogenlunde det samme. Det her er lavet til digital tv, så det er måske lidt nemmere, men ja, vi får se. Det er ikke endeligt afgjort, hvad for en af de to det bliver endnu, men det skal vi ret snart have fundet ud af. Det var, hvad jeg havde slides. Spørgsmål? Skyd. Selve raketten, vil det ikke være en fordel, at man kunne fiske den op igen? Jo, det vil vi meget gerne. Og det næste, vi sender op, er lavet til at skulle kunne flyde. Jeg mener, hvis den ligger på 80 meter vand, så 100 meter vejer med en ballon på, eller en bold i enden, der ruller ud. Ja, det kan faktisk godt lade sig gøre. Den næste raket, den bliver udstyret med et par store flydelægmer, sådan at når den rammer vandet, så popper de ud og skulle give den løft nok til, at vi kan hente den. Ja. Og der er også det, den vil have 2 tomme tanke, hvor vi kan lukke ventilerne til, og de tanke, de vil også give ret meget løft. Så den skulle kunne flyde, hvis ikke den går for meget i stykker, når den rammer overfladen. Det er jo det, Svend. Ja. Jeg sad og tænkte, selvom du så siger, manden med valsværket og svejsapparatet og drejebænken, det koster da alligevel nogle kroner et eller andet sted, det der velbetalt egentlig det. Ja, hele projektet der er en støtteforening ved siden af projektet, som PT har lige en anelse over 1000 medlemmer, som kaster alt fra en 50'er til 1.500 kroner i kassen om måneden. Og alle de midler, plus diverse donationer, der kommer også lidt ind fra udlandet gennem PayPal og andre steder, plus der bliver også lavet betalte foredrag og betalte rundvisninger og den slags projekter. Alt det giver penge til at drive værket.